Velkommen til coaching og hypnose. Jeg står i Hanoi i Vietnam. Det du kunne få noget hjælp til, det var jo noget kontroltab. Prøv at se trafikken herude bagved. Se hvordan de kører. Jeg skal krydse vejen lige her om lidt. Så det kunne også være social fobi, hvor man er altså bange for mange mennesker. Bange for dem som at være blandt alle de her mennesker her. Så her skal man bare gå over. Der er ingen færdselslov, der er ingen regler. Agtigt. Her går man bare over imellem biler, imellem motorcyklerne. Så det prøver jeg lige her om lidt. Det er ganske ufarligt at gå over, men det kan godt føles utrolig vildt at skal krydse sådan en vej her. Og her er ikke særlig meget trafik lige nu, faktisk. Så men du skal være velkommen til at tjekke ind på coaching og hypnose, flyvsikkert.dk. Vi ses! Så har du måske set videoen fra Hanoi, og nu sidder jeg lidt mere stille sted her. Og meningen med videoen var egentlig for at vise os det kaos, man egentlig kan have indvendigt i sit hoved omkring angst, tankemylder og angst, generel angst kunne det også være, og andre ting omkring, der udfordrer en med ens tanker osv. Og der kan hypnoterapi, hypnoseterapi altså hjælpe rigtig godt. Jeg har haft mange klienter igennem, og der får hjælp til det her. Og det er egentlig det, jeg vil vise lidt med den der, hvor bilerne drøner forbi, og man har måske lidt tankemylder og så videre. Og så taler jeg også lidt omkring kontroltab, hvor man jo altså det der med at have kontrollen, når man krydser sådan en gade. Og det kan man sagtens gøre. Hvis man ikke kan det, så kan man få hjælp til det. Enten kan man gøre det ved selvtræning, som jeg ofte anbefaler folk også, og det kan man sagtens gøre til en vis grænse. Men kan du ikke det selv, så skal du måske have hjælp til det. Og det kan jeg så tilbyde blandt andet. Så yes, jamen det var egentlig budskabet herfra. Vi snakkes ved. Hej.